Hej, jeg hedder Agnete Bunde, og jeg arbejder på Humlehøjskolen i Sønderborg. Jeg arbejder på mellemtrinet fra 4. til 6. klasse, og jeg underviser i dansk og i engelsk, i naturteknik og i historie. Jeg har meldt mig til det her projekt, fordi vi som tosproget skole har elever med store problemer med at forstå det danske sprog og vores begrebsverden. Og jeg har oplevet, hvor meget IT hjælper dem til at forstå tingene meget bedre. De synes, at IT'en er dem vedkommende, og de synes, det er sjovt, og de engagerer sig meget i det. Derudover så er jeg sådan en natur- og tekniklærer, der godt kan lide at vise dem ting og sager. Jeg godt lide at lære dem at lave forskellige helt nye ting. Og der har jeg erfaret, at der er IT rigtig, rigtig godt. Jeg vil gerne lære mere, og det er en af de ting, jeg håber at have ud af det her, det er at få en masse faglig sparring og en masse snak. Ej, det lød ikke pænt, men en masse erfaringsudveksling. Og det er det, jeg forventer, at det her projekt det skal bruges til.